Prøv at se det her. Det er vildt skidt. Vi er to. Nej, nu stopper det. Hej og velkommen til den her advent-video. Vi ved godt, at det ikke er advent lige nu. Videoen den kommer lidt for sent ud. Jeg faldt i vinterhi af den Nul Gamer Toasten. Kom i koma et par dage. Du skal se den video. I dag skal vi spise 2.000 pebernødder. 2.000. Og Der er drik. nej, for der er juleøl. Og vi har nissebajer. Så skal vi ikke bare... Vi skal bare få åbnet. Ja. Ja, med et nisseøl nu. Stop! Ej, fuck, det smager så dårligt. Hvorfor ikke? Jeg hader nisseøl. Skål! Skål, Tobias. Skal jeg bare drikke? Vi deler. Nå ja, den skal jeg bare drikke. Ej, føj! Det er meget mig, der stinker sådan. Skål. Så drik. Drik nu for helvede! Ja. Hannes! Hvad laver du? Nej. Det smager Så er vi- dårligt. Ja. Vi har også en speciel Det smager cola. Vi har også en speciel gæst med. Han hedder Alfred. Vores største Sig hej. fan. Han har simpelthen Jeg vundet. skal lige klappe Jeg for har ham. Nej, han har ikke vundet noget. Han har vundet. 25 subs giveaway. Nej, du har ikke. Fordi det er advent, så hver advent, så har vi en speciel gæst med. Måske. Nej, ikke måske. Vi skal lige lokke nogen til at være med. Skal vi ikke begynde? Jo, den 24. der har vi ikke nogen med, fordi det er vores kanal. Og så nu får du altså... Pebernødder. Øj, for satan. Så er det 2.000 pebernødder. Ej, vi er gode. Vi skal bare spise en af gangen. Mødtes tidligt lørdag, og så blev der el. Hvis I har nogle forslag til, hvis vi skal lave det andre hvis I har nogle forslag til, hvad vi ellers skal gøre, så skriv ned i kommentarerne. Vi har ikke nogen idéer. Knappet øller, Guffe viste en video af en mand, der blev ramt af en bus. Hold kæft, det smager godt. Ja, vi har det nu. Det er sat. Hold kæft, det er godt. Og nu kæft det, man. Ej, vi begynder at lave mig hårdt. Jeg får snart ikke mere alligevel. Så er det bare at smide alle dine pebernødder på gulvet. Hvad? Nej, det er højt, jeg gør det. Smider du pebernødder på jorden? Det er højt, jeg gør det. Det er fandme Du ikke skal meget. spise dine pebernødder. Jeg gør sgu også. Du skal ikke kaste med dine pebernødder. Du skal spises. De skal spises. God vel. Det skal gå godt. Han er ølende til at lade mig ramme. Han er lidt tunker. Den her ligger på jorden. Jo! Simpelthen bare ikke i orden. Vi er masser på jorden. Har Jesus mig lige ind på jorden? Hvordan synes du det at være på den for landet? Det er du heldig, hvad du har vundet. Ja. Jeg har ikke vundet noget. Han har vundet at være med. Det er jo ikke noget godt. Det var rart. Vores største fan. Det meldte i sin første video. Husk, vi har stadig vores goal med at ramme 50 subscriber, og så vinder vi en t-shirt. Den første, der nogensinde Det har er været en video rigtigt. en merch, dem fra landet. Nå, fint. Nå ja. Og den, der vinder den, sender- deres ansigt kommer på foran, og så dem fra landet bagpå. Og så filmer vi, sådan du ved. Så filmer vi dem. Og sådan, du har vundet, nej! Ja. Det er rigtig jul, hva'? Like video, hvis jeg skal lide næsøl. Ingen række, jeg smager helvede til. Spiser du ikke smart, Even? Du skal spise op. Jeg spiser ikke mere. Kommer mere. Det er ikke mere, jeg har brugt det her. Nej. Du spiser op. Jeg spiser mere. Du spiser op. Du kan lide det. Kun 5.
Ja. Du spiser op. Spiser ikke op, jeg. Du spiser op. Nej. Jeg er lige i øjet. Hvad? For helvede, jeg. For helvede. Spiser du op? Det skal du ikke. Det skal. Lad være med at tage for min pose. Kan du så lade være? Spis din kone, ja. Kan du så lade være? Kan du så lade være med at tage for min pose? Så. Første øl færdig. Hvor meget nu? Nej, jeg har drukket den. Du er fuld. Kan du mærke det hurtigt? Ja. Jeg har købt noget. Det sætter sig. Jeg er jo færdig med dig. Jeg er færdig med dig. Har du bare hældt ud? Kan du også mærke det? Altså, Jøde, han har drukket den hele, og Holly han bare helt Nej, jeg har ikke drukket den. Jeg har ikke drukket den. Jeg har drukket Det er den. jo slet ikke fedt, når du bare hælder den ud. Nej, jeg har drukket den. Jeg er med liv. Det er Du ikke så fedt. ikke engang om et druk Det i er vejen. ikke fedt, siger jeg til dig. Ja, men du er i gang med at slås, så du skal bare være ligeglad. Hvad har? Nej. Kom on. Ned i jakken. Hvad føler du jakken? Hvad skal du også være med for? Hvorfor er du overhovedet med? Jeg bærer! Så er det bare roligt at spise dem, gutter. Det vil jeg. Det er 2.000 jo. Ja, nu er det så 1.000. Ja. Ja. Har nogen noget at sige? Du vil sige undskyld. Nej. For helvede, min øre. Prøv at se det her. Ikke sige til mig, at jeg ikke vil spise mange. Ja, det er nu værd! Ej, rolig nu. Læg dem nu ned, inden de falder ned og går i stykker. De lander på græs. Drik den næste øl. Det er ikke min, jeg har drukket min. Druk, hvorfor er det? Drik den næste øl. Ej, Drik dit næste øl. det næste øl. Lad være med at kaste. Ej, er du okay, Jojo? Jojo, er du okay? Jojo, er du okay? Ej, han brækker sig. Even, du kalder mig. Even, jeg kan ikke holde til det. Nej, Even. Even, er du... Even, stop nu af. Nej. Tobias. Stop så, Tobias. Er du med? Det er ikke sjovt. Er du okay, Jojo? Videre. Så blev den drukket. Ja, nu stopper de alkoholforbrug. Nej, han er ikke okay. Nej, han er ikke okay. Ring til det 2, ikke? Ring ned med kameraet, drikke. Ja, Vi er i gang med at ringe. det lyder som om, vi fandt ud af, ja, han er okay igen. Wow. Okay. Men jeg føler faktisk, at jeg skal kaste op. Det er forkert, jo. Ja, det er tørt, det her. Det er flot. Nej, du begynder at være lidt hårdt Tørt nu. som bare fanden. Og vi har en helt pose mere. Det er 2.000. Jeg kan ikke spise mere. Det er løgn, Johannes. Det ved jeg godt, du altid. Det ved jeg altid godt, du godt kan. Jeg kan ikke. Jeg løgn, drukker 2 næsøl. Ja, og du har ikke spist alt mange pebernødder. Spis. Ej, alle bønderne ligger på bordet. Spytter han dem ud? Jakob! Tobias. Hvorfor sidder jeg egentlig så udstoppet? Nu rykker vi altså. Skub om den store til venstre højre. Så kan jeg ikke mere. Hvorfor ligger der Jeg er nødt til snart at ringe til Øko. Han er simpelthen for fuld Hvorfor herovre. ligger der 100 pebernødder under din bænk, jo? Så skændes vi lidt om et årstal, og Hugo skulle vise, hvor lang hans Det er fandme ikke lækkert, det her mere. Det er faktisk ikke sjovt. Vi har 3 mennesker her. Os 3, vi kan ikke spise med, og så har vi en, der er ved at dø. Jo. Hvor var det ulækkert? Hvor? Eddie begyndte at græde, fordi Prøv at se det her. Ja, det her, det tager godt nok ikke. Jeg er næsten færdig. Vores gæst, han kan altså få lov at spise på nu. Kan du så spise en pakke mere? Der er en til. Ja, det ved vi godt, du vil have. Nej, spis i så først. Ej, for sag.
Jeg har ikke spist mere. Ja. Dem er. Det giver helt julestemning. Jeg vil gerne hjem. Og kvalmestemning. Hvorfor skal han også være med? Nej, også. Hvem? Ham der. Mig. Gæsten. Skal han ikke med igen? Hvorfor skal... Nej, han skal aldrig være med igen. Det skal du heller ikke med. Forfærdelig idé. Du er godt. Jo! Nej, nej. Stop nu af. Ja, det er sat muligt. Det er du. Nej, det var ikke det. Det er fint. Hvad skal han? Hvad så du kommer? Ned med ned, du? Jeg stopper ikke kraftigt. Kan du så stoppe? Kan du så stoppe? Jeg har ikke gjort noget. Så stopper du, jo. Jeg har ikke gjort noget for helvede. Stopper du, jo. Så stopper du. Stopper du. Så stopper du, jo. Så stopper du. Første pose ned. Hvad er det ikke prøv? Bliv God adventsgave, hva'? Ikke særlig god julestemning, det der I bringer. Du når, at der ikke bliver mere slåskamp nu. Hvor bliver det for nød? Hvad skal du? Hvor bliver det for nød? Jeg har en dårlig. Ja. Jeg er faktisk virkelig dårlig. Nej. Han bakker så. Sæt den ordentligt ham. Hvordan kan det være, at du ikke gider at spise peber, men godt gider at spise slik? Jeg har spist mange peberne. Hvad helvede til? Så stopper du. Det er en børnevideo. Det er en børnevideo. Nu stopper du. Væk med dem! Og i hvordan kan det være? Der ligger så mange dernede. Det er ikke mig. Hvor er det min pakke? Hvem har gjort det? Hvem? Hvad fanden, Hotti? Høj, hvad har du gang i? Det er ikke mig. Hvad Du filmer os ikke. Hotti? Hvad har du gang i? Det er ikke mig. Hvad fanden, Hotti? Det er Alfred. Nej. Det er Alfred. Jeg spiser dem. Det er Alfred. Det der, det er mine. Nej. Nej, glem det. Hvordan Du ruller kan vi det her godt op? spise slik, men ikke peber nu. Hvad kan du spise mere? Det er løgn, Johannes. Det er ikke Det er opdag. Det er en pose tilbage. Ingen har en. En har masser. Jeg gider ikke spise sine. Jeg vil ikke have flere. Jamen jo. Du spiser op. Nu stopper I med Det er at spise det døende. her. Jeg har ikke godt herovre. Ja. Nu lader du være. Har det godt derovre i øret. Vi tror næste gæst, det er, vi siger det ikke, vi giver ledtråd. Noget med balder. Noget med balder. Og så den anden noget med noget smæk med. Nå, jeg smæk med. Og smæk med. Og så måske, og det kunne Hold da kæft derovre. det kunne måske indvandre. Vi er ikke sikre, fordi det kan godt være, at vi gider at være alene på juleaften. Måske indvandre. Er du okay, jo? Jeg bliver købt noget, det her. Det er Jøders. Skal jeg have for sig selv. Jo. Fordi han pludselig tænkte på en hamster, han havde haft. Drenge. Skal vi ind til vi er tabt? Nej. Eller bliver vi ved? Hvor er det med en løsøl? Det kan du så gøre for at brække det helt ud. Og der er klat. Hvis I vil sige mere til Alfred. Jeg ved godt, jeg kan ikke lide Alfred så meget, men hvis I siger mere til Alfred, så like videoen. Det begynder at blive mørkt. Han har ikke videoen. Ja, husk at like videoen. Nej. Lige det nye. JJ, nu stopper du. Stopper med det fjolle. Ive. Færdig det her. Så kom der lidt lys på. Det smager ikke godt. Men vi var Det så smager højt. ikke godt mere. Vi var så højt til starten, men nu. Nej, ærligt synes jeg ikke, det smager godt lige nu. Hvad helvede til? Det synes jeg virkelig godt. Hallo, rød det her op. Nej. Vi skræmmer på det, så det er, man ikke kan se det. Lige nu kan vi godt bruge Lotte og Bitte, der kommer ud fra skuret og hjælper os. Det ligger Ja. klamt. Det vil sige, nu er vi Føj færdige. for, at du klam, Bitte. Vi er færdige med 2 poser mere nu, fordi at Bitte og Lotte hjælp. Så nu er vi mangler lige en tilbage. Hvor er der nogen, der spiser? Ja. Halvanden skulle der. Og men Tobias. Jeg er snart færdig. Jeg har spist det helt alene. Jeg skal have pebernødder. Johannes? Mundfoder. Jeg skal ikke have nogle flere pebernødder. Jeg skal ikke have flere pebernødder. Stopper du?
Jeg skal lige tage en snak med jer, jeg skal. Jeg skal lige tage en snak med jer. Det var noget, mand. Jeg skal lige tage en snak med jer, jeg skal. Jeg skal lige. Nu går I væk fra ham. Gå væk fra mig. Det er min snak, det her. Du skal kraftedeme spise nogle flere pebernødder. Vi har ikke gjort det her for en skyld. Nej, vi har ikke gjort det her. Vi har ikke gjort det her uden dig, Jøje. Det var din idé. Og nu vælger du kraftedeme og... Nu stopper du, Jøje. Og du kom ret i køl igen, Jøje. Jeg kom på køl igen. Fordi du ved godt, det var din idé. Jeg spiste. Du ved godt, det var din idé. Du skal ikke spytte dem ud igen, jo. Så kommer det kraftedeme efter dig igen. Okay, med flere. Hvad kan vi gå for? Send den videre. Nej, det er ikke dig, vel, nu, de store drog. Spiser Ja, du kraft. spis nu. Nu spiser du. Nu spiser du. Nu to. Alfred, stop. Nu spiser du kraftedeme. Men den bliver bøverne! Spiser du kraft. Nu spiser du kraftedeme. Få dem til at stoppe. Ej, for helvede, vi er nødt til at glemme her. Det er over det hele. Jeg har gjort nu, så det vil sige, at de kan ikke opføre sig ordentligt to. Kom lige ind i kameraet, jo. Jeg har valgt at sætte mig i midten, fordi ellers kommer jeg der på slås. Og du skal blive der. Jeg spiser ikke det Du her. skal blive. Nej. Nej. Se hvad jeg får på hånden. Jeg roller med Jøje, og så fik jeg det der på hånden. Se hvad jeg får på hånden. Fik det der på hånden. Jøje. Fat nu, der ikke er mere næste, lige. Fat nu, der ikke er mere næste. Skal du se at spille op derovre? Skal du se at spille op derovre, hva'? Det er der, Jøje. Skal du se at spille op derovre? Jeg skal kraftedeme over til ham. Ej, hvor sæt. Skal du se at Du spille bliver op? der, Johannes. Du bliver der, Johannes. Jo, skal du se? Jo. Nu skal du kraftedeme. Lad være med at tage det næste øl op. Jeg skal det ikke. Der er ikke mere i. Ikke drik mere Jeg tager alko. hjem nu. Der er ikke mere i. Du er alvorøv. Er du en alvorøv? Jeg tager hjem nu. Er du alvorøv? Er du alvorøv? Jeg tager hjem nu. Kraftedeme. Og det skal være lige nu. Nej, stop. Der er ikke mere. Du tager ikke mere. Hvis du går nu, Jojo, så er du ikke mere længere på YouTube. Det er fint, jeg skal ikke være med ham mere. Så stopper kanalen. Så stop. Ja, nej. Nu stopper kanalen. Nu stopper det. Se det her. Prøv at se det her. Det er vildskab. Vi er to. Nej, nu stopper det. Hvad stopper du af? Stop ham. Ja, kom nu væk, kom væk. Og så... Det her en fuldstændig galt. Prøv at se det her. Jeg tænker, vi stopper herfra. Stop herfra. Det var meningen, det skulle være en mega fed julehygge. Og slut mega fedt. Men det kommer svært til at slutte på den her måde. Da drengene ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Ses. Nu har jeg valgt.